og velkommen til AI Production part 2. 2 som i 2, som i Anna og mig. Velkommen til kanalen igen. I dag har vi ligesom skruet lidt op for hårdheden. Og niveauet. Ja, også niveauet. Vi vil godt lige fortælle, at grunden til, at vi sidder med dem her, det er fordi, at strømmen er gået. Som I kan se. Og så vil jeg gerne fortælle som nummer 2 ting, som i nummer 2, som Anna og mig. Så alle de her røde ting i vores ansigt, det er fordi, at på vej herhen blev vi lige Overfaldet. af fans. Skud til Sara Clemensen. Sara Clemensen, skud. Hun er en af dem. Hvad kan vi gøre? Men det er sådan, fordi at på et døgn, der har vi allerede fået 20 abonnenter. Ja, Det går stærkt op. Den vej. Op den rigtige vej. Det er sgu hårdt. Det er hårdt. Jeg får det hårdt. Men det er der jo ikke noget at sige til. Vi er også lidt hårde. Og hvis vi bliver så populære, så bliver vi nødt til at lave den samme som Hannah Montana, så vi kan få et normalt liv. Ja. For det bliver vi sikkert. Ja. 100%. Vi regner med, at i morgen, der har vi allerede sådan 50 abonnenter. 50.000. Ja. Stensikkert. Hvis ikke mere. Skal vi også sige, at på tegnebrættet lige nu har vi en Instagram, som vi er i gang med at sætte op. Og vi håber, I alle sammen gerne vil følge, så vi siger follow for follow. Follow. Det er vores det jo. Altså, motto. det er samme motto som YouTube. Subscribe for... Ja, næsten. Ja. Det er sgu næsten det samme. Næsten. Betydningen er det samme. Satans. Nå, vi er blevet udfordret lidt i dag af vores lydmand, Clara Levinsen. Det er hende, der sidder glad over i sengen. Make a sound, make a sound, make a sound. Og de skulle lys. Hvordan tænker man? Ja. Ja, så er det er vist også godt. Og der var festen i gang. Hun har givet os den her hårde challenge, som vi faktisk ikke er særlig glade for. Jeg var i tvivl om det her, det var Robinson, eller om det var YouTube. Men vi blev enige om, at det lige gik til at være YouTube. Ja. Lige. Altså, Men vi skal klart. Vi melder os så til Robinson. Vi er jo næsten nødt til at sætte en aldersgrænse på den her video. Sorry to say. Nå, let's get ready! Men det er bare fordi, det er så hårdt det her. Det er svært. Kører vi den? Sådan er det. Vi har den her... Satans! Den her... Franske citronsaftevand. Det er så selv France her. Den har fandme ikke været dyr. Det kan jeg godt fortælle jer. Den er helt på Den har en god lyd. Det er altså, en koklokke. Den er... altså, vi ved selvfølgelig ikke, hvad den koster, for den er sponsoreret. Det er jo klart. Sikkert en masse i. Ja, den er sponsoreret. Ligesom vores tøj. Fagligt. Ja, vi har kørt os med i dag. Ja. Vi starter. Så du bare godt op, min ven. Flot. Det er lolly. Så er vi vist i gang. Det er stærkt, det her. Hvad skåler vi lige? Lad det ske. Oscar Rosenqvist. Shout out. Shout out. Følg ham. Så lad os sige ske. Ske. Lad det ske. Stærke sager. Puha. Jeg er stadig i tvivl om det her, det er røg. Jeg tror vi har det. krydset grænsen, at vi faktisk er i Robinson. Det tror jeg også. Jeg tror, hvis vi deltager i Robinson, så kunne vi faktisk vinde. Ja. Stensikkert. Det er klart. Endnu en ting, som vi lige skal huske at afsløre. Ja. Inden for den næste måned. Ja, nu skal I spidse ørerne. Der bliver der holdt audition her på Levring Efterskole for alle elever og alle, der lige kommer et smut forbi Levring Efterskole. Hvorfor? Skud til vores forældre. Alle, der lige kommer forbi Levring Efterskole for sjov, fordi altså, den ligger jo, lad os kalde det centrum. Centrum. Altså større end København, det må jeg sige. Ja, større end Tokyo. Ja. Så kan vi da lige lave, hvad hedder det, næste challenge? Det går stærkt, det her. Der er fart på. Det eneste, vi mangler, det er hurtigbrillen. Ja, den var Den skal vi nok sørge for at have sponsoreret til næste gang. Kan være hagen.
Ja. Det er et imponerende talent. Applaus. Applaus, applaus, applaus. Godt. Bukker. Okay, jeg Har vi mere at sige? Hun tager den igen. Så, hvad hedder det? Jeg tænker, vi siger tak for den gang for firebenet. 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 Farvel. Farvel. Vink. Kigger på dur. Fugle. Farvel. Shout out. Shout out til mor og far.